And it's Times for Torsten again. Times for Torsten event. No, and it's Times for Torsten again. Times for Torsten event. Hej, det er Ole, og velkommen til en ny video på kanalen. I dag så er vi samlet igen, og det er fordi Sebastian skal til tandlægen, og han er åbenbart stadigvæk tandlæge i Aarhus. Ja, så det bliver ved med. Det er pisse smart, så kan vi få optaget en video sammen, og det er også det, I bedst kan lide. Men stadigvæk husk at se de videoer, hvor vi sidder hver for sig. Også selvom det er godt vejr, så bare lige se det om aftenen, eller om morgenen, hvor det måske ikke er lige så godt vejr. Man kan også se YouTube, mens man ligger udenfor. Det kan man også sagtens. Det gør jeg, især, selvom man ikke kan se det på. Især fordi, at meget af det, vi laver, det er snakkevideoer. Det kunne lige så godt være en podcast. Så I behøver faktisk ikke at sidde og kigge på os. I kan godt lave alt muligt andet imens, så længe I bare lytter til os. Mm. For vi er nogle idioter, men vi har nogle gange ret i, hvad vi siger. Ja, nogle gange. Nogle gange. Blandt andet over dem, der kommer i dag. Lige der vil jeg faktisk gerne love dig minimum en af dem, der er rigtig. Okay, sindssygt. Ja. Men ja, og hvis I ikke gør det for mig, så husk selvfølgelig at subscribe og like den her video her. Vi har prøvet at lade være med at sige det i den sidste video, hvor vi var sammen. Og mange af jer tror, at der er flere, der subscriber, hvis man ikke siger det. Men sådan er det altså ikke. Folk skal mindes om det, fordi man glemmer det tit. Det gør jeg også selv, når jeg sidder og ser nogle YouTubere. Ja, 100%. Det er først, når man laver den her bling. Eller ja. Klokken eller et eller andet, så trykker man. Lige præcis. Så husk at subscribe, det betyder rigtig meget for os, og det er gratis for jer. Men nu bare til de første nyheder. Ja, jeg har en del i dag. Jeg har kedet mig i toget, så der er et par stykker. Og den første, det er simpelthen Thomas Mennøyer, højreback for PSG. Der er gået på fri transfer til sommer. Og ifølge flere medier, så skulle han allerede have skrevet under med Dortmund. Og det synes jeg er super spændende, både fra hans synsvinkel, men også fra... Også for Dortmund, fordi lige nu har de Hakimi på leje, og selvom Real Madrid har sagt flere gange, at ja, de var måske ikke så super interesserede i, at han skulle komme tilbage, så virker det altså som om, at han kommer til at blive tage over for Carvajal, som har været en lille smule svingende i den her sæson. Så altså, både at man nøjer at komme til Dortmund, det er super godt for dem, få lidt mere rutine ind i det, eller super ungt hold, og så er Hakimi han højst sandsynligt forhåbentlig. Bliver startende højre bak for næste sæson i Real Madrid. Det er super spændende for begge klubber. Ja, jamen jeg er enig. Hakimi skal starte i Real. Han er kæmpe talent. Ja, han er så god. Ja, han er mere end bare talent. Han er etableret spiller. Og jeg ved ikke, hvordan man udtaler, men Mounier. Ja, jeg ved heller ikke. Det ved jeg dårligt til at udtale det. Mounier i Dortmund, det giver god mening. Jeg havde set rigtig mange rygter op til det her med, at Tottenham også var interesseret. Men forstår godt, at han hellere vil til Dortmund, hvis den mulighed er der. Sorry to say, men Tottenham er ikke, hvad de har været. Så sindssygt spændende. Du tager næste også? Jeg har også lige næste, og det er bare en, jeg læste hurtigt. Og det er simpelthen, at Liverpool og PSG skulle være i gang med at snakke om en byttehandel. Og det er simpelthen Sadio Mane, der skulle rykke til PSG, og så skulle Kylian Mbappé simpelthen ryge til Liverpool. Og Liverpool skulle så også lige betale 1,7 milliarder kroner oveni. Så det er altså noget af en bangertransfer. Bum. Og altså, jeg tror da på en eller anden måde, at begge hold vil være fint tilfredse med det her. Det er vanvittigt mange penge for to spillere, som er super gode. Så jeg vil synes, det var lidt vildt, hvis det skete. Det ville i hvert fald vil være vanvittigt, hvis det skete her i corona-transfer-vinduet. Ja, jeg synes også, det lyder bindegalt. Og jeg elsker Mané. Jeg har faktisk... Sådan er fucking nice. Jeg har tænkt mig at drille med det her, men jeg har lige købt Mané, tror jeg. En Liverpool Mané, tror jeg. Det kan jeg ikke sige så meget. Så længe det er Mané, så går det nok. Han er så fucking nice. Men hold kæft, mand. Hvis det sker, det vil være for sindssygt. Især, det vil være sindssygt. Fordi Liverpool har jo ikke så mange penge. I hvert fald ikke, hvad man hørte fra deres lejre af. Nej, men de har jo heller ikke handlet super meget de seneste to vinduer, så det kunne godt være. Det kunne godt ske. Jamen, vi bliver nemlig ved Liverpool, og det er Thiago fra Bayern München. Han har kontraktudløb næste sommer, og derfor så skal han ligesom til at skippe sig sted, hvis Bayern gerne vil nå have nogle penge for ham. Der er snak om, at de vil have 370 millioner danske kroner, ca. 50 millioner euro. Og det skulle Liverpool være rimelig interesseret i, og Thiago han skulle være rigtig interesseret i at prøve noget nyt, og derfor siger han også nej til at skrive under på en ny kontrakt. Det er i hvert fald det, som de tyske medier de melder, og han vil rigtig gerne spille under Klopp. Det tror jeg næsten alle spillere gerne vil. Han virker som en vanvittig god træner, og det giver bare god mening. Jeg er rigtig trist over det som Barcelona-fan, fordi... Den måde, at han forlod Barcelona på, det var fordi, at vi ikke lige opfyldte hans klausul. Han havde en klausul, at han skulle spille x antal minutter. Og det var sådan noget 90 minutter fra eller til, at det gjorde, at han røg for nærmest ingen penge til Bayern München.
Og nu ryger han måske til Liverpool, som det bare gør, at de bliver endnu bedre. Mm. Fordi Liverpool, de har en verdensklasse målmand, de har verdensklasse spillere i forsvaret, de har verdensklasse angreb, og de mangler bare midtbanen i min optik, for det er bare spitzenklassen. Så en Thiago Alcantara til Liverpool, det er ikke noget, jeg håber på, men det er en mulighed, i hvert fald ifølge tyske medier. Mm. Er det jo ikke, fordi Liverpools midtbane er dårlig? Det er ikke på ingen måde det, vi siger, men det er nok deres svageste punkt, hvis man sådan kigger over hele startelveren. Hvilket også er skræmmende, for det er en god midtbane. Ja, det er en super, super god midtbane. Nå, den næste jeg har, det er igen lidt Premier League, og det er William Carvalho nede fra Real Betis, som bliver rygtet til Leicester. Og ifølge flere medier, så skulle de personlige vilkår mellem Carvalho og Leicester være på plads. Vi mangler bare lige at finde en pris. Og altså som William Carvalho, så havde jeg da synes, det var mega fedt det her, Leicester ligger til at skulle spille Champions League næste sæson, og er virkelig et up-and-coming hold. Men altså, hvis man lige kigger fra den anden side af den her handel, så forstår jeg det simpelthen ikke. Leicester har lige nu 7 centrale midtbanespillere. Derudover har I også offensive midtbanespillere, der godt kan trække ned. Og her blandt der er altså både en Jude Tielemans og en Didi. Og jeg forstår simpelthen ikke, hvis man vil have endnu en sådan central slash defensiv midt til klubben. Han har spillet 9 kampe indtil videre. Han har været skadet 3 forskellige gange. Han er skadet i år med 3 forskellige skader og har mistet 26 kampe. Så medmindre man får ham til, det ved jeg ikke, 10 kroner eller et eller andet, så vil jeg simpelthen ikke synes, at det var worth it. Medmindre man går ud og virkelig sælger ud i sin centrale midtbrug, så at sige. Så det forstår simpelthen ikke det her for Leicesters side af. William Carvalho forstår selvfølgelig godt komme til, ja, lige nu ligger de nummer 3. Mener lige nummer 3 i Premier League. Det tror jeg de fleste gerne vil. Ja, 100%. Jamen jeg havde faktisk kørt, for jeg mener, han er portugiser. Der har jeg så selvfølgelig hørt, at Wolverhampton også var interesseret, fordi de elsker portugiser. Men det kan jo betyde, at Ndidi, som måske bliver solgt. Man ved det ikke, men sindssygt spændende. Når han spiller, så er han verdensklasse til dem af jer, der ikke lige følger med i spansk fodbold. Ja. Den næste, jeg har, det er en del af titlen. Det er nemlig en seer, som der er kommet med den her. Det er Jakob Lungi Sørensen fra Esbjerg. En 22-årig midtbanespiller, som der har spillet 114 kampe for Esbjergs første hold. 8 mål, 9 assist. Han spiller også for vores U21-landshold, og han skulle simpelthen være meget tæt på et skifte til Premier League. Og jeg siger Premier League, fordi de er stadigvæk Premier League. Det er Norwich. De skal nok spille Championship for næste sæson af. Men jeg synes stadigvæk, bunden af Superligaen til nogen, der skal kæmpe med om toppen af Championship, er for gode til Championship, for dårlige til Premier League. Der synes jeg, det er et vanvittigt fedt skifte. Og jeg kan love jer for, at hvis det her det går igennem, så skal vi over og se kanariefuglene. 110%. Ja. Altså, også bare fordi vi har sagt dem i gang. Vi elsker de her unge danskere, som der gør det godt. Og hvis vi får endnu en ung dansker i Championship, som der kommer til at brillere, så vil jeg være rigtig glad. Det vil jeg sætte mig også. Ja, jeg kan elske engelsk fodbold, og det er billigt at komme til England. Så det er åbenlyst, at man skal tage over til spil. 100%. Ja. Så har jeg 2 stykker her til sidst. Og det ene, det er noget, der allerede er sket. Det er simpelthen, at Arsenal har valgt at forlænge og skrive permanent under med 3 spillere. Man har valgt at forlænge med David Luiz endnu et år. Han er 33 år gammel. Og hvis I så kampen mod City, så behøver jeg ikke sige meget mere. Jeg spurgte også lige Matt om det, da jeg sad i toget, og hvad han synes. Og som udgangspunkt, så giver det god mening i forhold til omklædningsrummet. Men han har bare været skyggen af sig selv efter corona. Og virker som om, at det bare er sådan en nødløsning. Derudover så har man fået Pablo Marte til at blive permanent. Han har spillet fint nok, men han har spillet 204 minutter, siden han kom til klubben. Og han er så lige skadet i 2-3 måneder. Så det er ikke den bedste start. Og så har man også derudover valgt at skrive under permanent med Cedric Soares, som ikke har fået det eneste minut endnu for Arsenal. Og han er 29. Så jeg er meget fan af mange af de ting, som Arteta han laver. Men jeg forstår simpelthen ikke de her 3 ting. Altså, hvis det er den vej, som de går transfermæssigt, så vinder Arsenal ikke Premier League de næste 20 år. Mm. Altså det er virkelig den forkerte vej at gå og skrive under med så gamle spillere og spillere, som ikke spiller. Jeg synes, det er helt hul i vejret. Og så lige for at lukke Arsenal, så blev Leno desværre skadet i kampen mod Brighton her for et par dage siden. Og derfor skulle man nu ud og have en ny keeper. Og der har man altså kigget mod Barcelona og prøvet at lege Neto som backup keeper i de 6 måneder, som man muligvis mener Leno han er ude. For han har vist reddet en masse ledbånd og sådan nogle ting over i knæet. Det så ikke super godt ud. Nej. Der er også nogle kommet nogle sindssyge billeder op.
Ja, det er ligesom at knæet bøjer lidt den forkerte vej. Ja, den er ikke så god. Jamen, jeg giver dig ret i forhold til, det virker under i Arsenal. Jeg tror også, jeg så en meme med, at da Arsene Wenger han smuttede, så var det på en 6. plads. Ja. Og da Emery han smuttede, så var det på en 8. plads, og nu er de på en 10. plads. Ja. Og ja, det var en meme, så jeg ved ikke, om det er præcis de rigtige ting. Det er vist noget i den stil. Jeg har også set en meme med, i onsdags, der fik, hvad hedder han, der fik en rødt kort, den er onsdag, der får en ny kontrakt. Ja. Det er sjovt, man. Okay, man. Nå, den sidste vi har, det er den anden del af titlen, og det er Anis Slimane. Fordi han er rygtet til Crystal Palace, men han er også rygtet rigtig meget til AC Milan, fordi at deres chefscout Jeffrey Mokata, tror jeg man siger, han har simpelthen været i Brøndby for at se på den her 19-årige midtbanespiller, og han skulle være meget interesseret i at se ham i de røde og sorte ikoniske farver. Og hvis vi får ham til Serie A, så vil jeg snart sige, at TV2 Sport de har gjort sig en rigtig god handel med alle de danskere, der løber rundt i Serie A. Hold kæft, hvor er det fedt. Og, der er også en anden dansker, ikke? Hedder der, Andreas Jungdahl. Nej, det var nemlig, jeg skulle til at sige, at I skulle lave sådan en lille sjov en, hvor jeg skulle gætte, hvem de tre spiller. Det klæver du ud. Nej. Nå. Vi har nemlig allerede en Jungdahl, som der står på mål på deres primavera-hold. Og så har vi også en Simon Kjær, som... Ja, han er ikke fast, men han bliver måske. Jeg tror, han er ikke glad for skadet, ham. Tror jeg. Han er ikke det? Jo, men han har gjort det rigtig godt. Ja. Så jeg går ud fra, at han kommer til at blive i klubben. Ja, man ikke. Så tre danskere i klubben, det minder mig om nogle tidligere tider, hvor der også var flere danskere i AC Milan, hvis jeg ikke husker helt forkert. Ja, jeg kan i hvert fald huske på støvet. Så jeg synes, det kunne være skidespændende. Og Slimane har spillet 9 kampe for Brøndbys første hold, rykket direkte op for U19-holdet. Og det ligner et lynvisit i Superligaen. Så det synes jeg er sindssygt spændende. Det er det også, at i hele taget det projekt Brøndby har gang i. Altså, nu så jeg lige deres kamp med FCK, den ældste spiller, nu mener jeg, den ældste spiller var 28, og det var vist Anthony Jung på venstre bakken, og han ryger lige meget vel til sommer. Og så er det ellers mange af spillerne, som er for eget, sådan eget akademi, og det kan jeg super godt lide. Ja. Igen der med, at vi elsker unge spillere, specielt når de bliver brugt på første holdet. Så det er super spændende. Og specielt når de er danske. Ja, det kan vi også godt lide. Det er fedt, fordi det betyder, at det er godt for vores landshold i fremtiden. Mm. Og så lige kæmpe tillykke til Cornelius. Ja, for fanden. Fucking banger hat-trick, han lavede sig. Jeg synes, set med det andet mål var godt. Ja. Føj, det var godt. Taget ned og sparket ind mellem stængerne på keeperen. Vidste du, at det var anden gang, han har lavet hat-trick i Serie A? Og det er anden gang mod Genoa, han også har lavet hat-trick i samme sæson. Jeg vidste faktisk ikke, det var mod Genoa den første også. Men jeg vidste godt, det var anden gang, han har lavet det. For jeg kan huske, at han lavede det hat-trick tidligere på året. Ja. Hvor jeg sagde, du skal fandme ind og lave en grafik, ind og lave en grafik. Jeg kan godt huske det. Vi var vist også mod Genoa sidst. Sindssygt. Ja. Nå, fuck og griner. Det var ærgerligt, når der spiller tre danskere. Ja, den er ikke så god. Nej. Nå, men det var egentlig alt for den her video her. Tusind tak, fordi I har set med. Tusind tak for støtten. Husk at se vores videoer, selvom det er dejligt at være udenfor, og det er varmt, og man måske ikke bruger så meget tid på YouTube. Fordi at det betyder meget for os, og bare for at vi skal gå død i det her. Mm. For vi vil rigtig gerne også blive ved hen over vinteren, og der plejer der at være mange, der ser med. Det er bang. så husk at se med, også ikke bare på vores kanal, men på alle kanaler, som I plejer at følge med på, fordi at det betyder meget for os, også selvom det er godt ved udenfor. Præcis. Yes. Fik jeg idioter.